er en mørk og stormfuld aften. For så hurtigt gik en tur, Boss, hvor søren har du været? Ja, undskyld, Rudi. Jeg har siddet op hele natten og arbejdet på en lille ting. Et kæmpe monster lå på lur, Godt arbejde, sergeant. Sådan ja. Se, det er imponerende. Ja, det ser da egentlig ret godt ud. Jeg ville have gjort det præcis sådan selv. opmærksomhed. Okay, tak. Jeg vil bare lige sige mange gange undskyld, fordi jeg skræmte jer ind midt i filmen. Det var det helt med vilje. Jeg kan godt mærke, at jeg er meget ked af det. Nå, men jeg vil sige tak for jeres opmærksomhed, så må I have en god aften.